Bibliotekets medarbejdere i Esbjerg bruges igen som proxy eller stedfortræder for staten. I dag den 13.12.2016 var der to eksempler, som er værd at offentliggøre. Det første er som utallige andre tidligere forsøg på at begrænse min adgang til biblioteket, og så dels den mulighed, jeg har til at tage mig benytte af prædikatsværdien, som er i, at jeg har adgang til ugeskrift for retsvæsenet, hvorved jeg kan påberåbe mig retspraksis i de verserende sager, som jeg har anlagt mod staten. I det første eksempel ses, at en af Esbjergs gamle bibliotekarer spiller dum og uvidende omkring, hvordan det forholder sig med bøgerne taget op nede fra det lukkede magasin, hvor ugeskrift for retsvæsenet befinder sig, til trods for, at denne bibliotekar vel og mærket er bekendt med, at man ikke må låne bøgerne dernede fra med hjem, og særdeles også, at denne bibliotekar ved, at jeg personligt ofte får adgang til det lukkede magasin, og derefter afleverer bøgerne, efter jeg har scannet det ind, jeg skal have scannet. Det, som er formålet ved netop dette forsøg, er at bebrejde mig for bortkommelsen af de retsbøger, som jeg afleverer til medarbejderen, i det hun bevidst agtede at lægge bøgerne forkert steder hen, dermed sagt bortkommet til trods for at være velvidende, med den hensigt at fabrikere et grundlag for, at jeg personligt ikke skal have lov at have adgang til ugeskrift for retsvæsenet, og måske oven i købet også beskylde mig for at have stjålet bøgerne, og dermed nægtet mig fuldstændig adgang til biblioteket. Som sagt er dette en af mange forsøg på at begrænse min adgang til biblioteket, og specifikt til ugeskrift for retsvæsenet. Ved jeg, kan jeg ikke lige lægge de fire her, så sørg for, så I sørger for, at de kommer ned i kælderen igen? Nej, det er lige ham der. Okay. Der samler vi op. Semantik. Nej, det er lige der, så er de jo for vores. Jamen, de hører til ned i det lukkede magasin. Jamen, det er lige meget, når den kører igennem, så kører den. Jo, men jeg vil bare sørge for, at jeg ikke pludselig skal stå og hæfte på nogen, der bliver væk, jo. Det er derfor, jeg kommer og afleverer. Du har ikke lånt dem, vel? Jeg har taget dem op nede fra kælderen, ja, hvor det er lukket, ikke. Hvor afsnittet er lukket. Hvor det er lukket? Ah, ja. Det lukkede magasin. Hvordan kom du derind? Var der en med derind? Jeg spurgte bare, om I ville låse op, og så blev der låst op, ligesom I plejer at gøre. Så afleverer jeg dem nu tilbage til jer. Er det okay? Ja, det er fint. Men du er stadigvæk ikke låst, for jeg behøver ikke at dem på morgenen. Nej, på den måde da. Det næste eksempel ses, hvordan jeg udsættes for forskelsbehandling af en anden bibliotekar, fordi jeg bruger en såkaldt børnecomputer i et meget kort øjeblik, imens jeg ventede på scanneren, som er ved at danne en større PDF-fil, som jeg netop havde scannet ind. Det, som er bemærkelsesværdigt, er, at jeg sad ved computeren i ekstremt kort tid, blandt andet fordi, at computeren ovenikøbet ikke virkede, og dertil, hvordan en anden person, som også sad ved samme børnecomputer over en længere periode, hvilket overhovedet ikke var noget problem for samme bibliotekar, hvilket var et faktum, som jeg gjorde gældende, og bibliotekarens respons herpå gør hele denne begivenhed fuldstændig klar, at det ikke omhandlede bibliotekets generelle politik omkring disse computere, men omhandlede derimod den uberettigede skyldiggørelse af mig for pædofili og voldtægt, som staten udenom lov gennem de sidste mange år har brugt offentligt som retfærdiggørelse for den politiske forfølgelse af mig, som finder sted. Dog bibliotekaren ikke direkte beskylder mig, insinuerer hun dertil ved at forskelsbehandle mig, så dels eftersom det er en notorisk kendsgerning, at staten offentligt fører vedvarende informationskampagner imod mig til den generelle befolkning, hvor jeg beskyldes for det ene og for det andet. Thank you.
Nej, nej, men jeg prøver bare lige at få tiden til at gå, mens jeg venter på den her maskine til at blive færdig. Okay, men du kan ikke sende herfra. Det skal jeg heller ikke. Er det så ens betydning med, at jeg ikke engang må bruge computeren? Det er faktisk til børnecomputeren. Vi har kun de her 8 til børn, og resten er til voksne. Ikke? Jeg står der og venter på, at den maskine den bliver færdig med at danne den PDF-fil, som jeg lige har scannet ind. Ja. Må jeg så ikke sidde og bruge den her computer? Helst er det, du siger? Okay. Fordi børn kan ikke få lov til at bruge voksencomputeren, når der er fyldt op herinde. Nå nej, men som jeg lige forstod og forklaret, så stod jeg og ventede på en PDF, der er ved at blive dannet. Og så undrer det mig bare lige, om der er en begrundelse for den her. Ja, altså det er, børn kan ikke gå ind og tage voksnes computer. Så, nej, jeg tager jo ikke nogen computer fra nogen. Jeg sidder bare og venter, som jeg lige har forklaret. Jamen, vi har den regel, og den er jeg nødt til at håndhæve. Okay. Så tror du, at du sidder der? Jeg sidder med ikke med computer, jeg sidder med telefonen. Ah, okay. Det er i orden. Jeg kan godt se forskellen. Altså, hvis der ikke er nogen børn? Nej, fordi at, det breder sig. Vi har prøvet, og så de voksne flytter sig ikke, når børnene så begynder at komme. Fordi vi voksenmaskiner i mellemtiden er blevet optaget. Så vi er nødt til at være ret hårde. For børn og mange er ikke nødvendig, jeg synes, at vi voksenmaskiner. Disse eksempler er ikke kun nyttige i den forstand, at de fremviser de anstiftelser, som staten iværksætter med Esbjerg Biblioteks medarbejdere som stedfortræder for politimyndighederne, men også fordi, at statens gengivelse over programmet sandsynligvis heller ikke stemmer overens med de faktiske anstiftelser og omstændighederne. I det at statens politiske forfølgelse er meget specielt, og deres kommunikationer er fuldstændig ude af kontrol, og som regel verdener for sig fra virkeligheden, hvilket netop denne optagelse kan være et bevis af.